Hej alle sammen. I dag skulle jeg lave en sang til dag, men Jacob er desværre ikke. Jeg vil gang til 1 million. Og vi begynder nu. Susifor. Lyset skinner. Det er nu, når du ikke ser mig. Kaldet mig gået for vidt. Håber jeg kan bytte mit hjerte for dit. Solen skinner. Hvor blev du af? Lige pludselig begyndte det at regne på en dullig dag. Er du langt væk, kommer du tilbage. Kom tættere og tættere. Det stod gnister. Glødende tænd mig. Du er simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg mødte en, men hun mødte ikke mig. Ja. Sig det til mig. Bare fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Jeg har tjent 1 million. Og ret en tår for hver en krone. Jeg får mit drøm af et job. Og nu drømmer jeg om at sige op. Når vi mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så alene, for det man kan købe for penge. Dit hjerte. Og det var så sang for i dag. Næste video, vi skal lige finde ud af, hvad vi skal lave næste video. Men hej. Næste video bliver game.